Held og lykke, Fokker. Held og lykke. Tak. Vi tager sammen. Ja. Klar? Ja, kør. Ej! Fucker for helvede. Cykel røg ned den her gang, mens den ligger her. Hallo, er du okay? Der skete ikke noget, vel? Kom lige hen og giver dig en hånd for. Det klarer du selv. Ja. Hold nu kæft. Fucker for helvede. Jeg troede, jeg kunne klare. Hallo, Fucker. Jeg tror godt, jeg ved, hvorfor jeg klarede det dengang, og du ikke gjorde. Det er fordi, jeg har fucking affedring i min forhjul. Det tror jeg. Det er det fucking lortet. Ja, lige et... en død krav, man, nede i vandet. Ad for helvede. Prøv lige filme så. Ja, ja. Ja, det er det så sidste. Jeg klarede det desværre ikke. Jeg må klare det næste gang. Fuck! Ja, Fucker. Næste gang. Hold kæft, hvor var det sjovt, mand. Ej, jeg glæder mig til at se det her. Det kommer jo altid ud der. Skal vi så nemt med? Ja, hold kæft. Det er det her fucking bum. Man kommer fandme kørende her for fuld smadret. Rammer ind i de fucking grene her. Og så flyver man kraftedende. Du kan se lige ned under den der kant der ligger kraftedende en død krav. Klart, mand. Men skal vi ikke lige have en cykel op for? Jo. Ja, men jeg slukker nu. Godt.